Velkommen tilbage igen. For at lige at slå en hale på zonerelationer og beregningen, så har jeg her en lille smart ting, som er virkelig til stor hjælp, når man sidder med en lidt større model. For at tjekke, at de her relationer er i orden, så vil I selvfølgelig blive pumpet med de ting, når I laver jeres interzonal adjacencies check. Men en anden smart lille måde, det er at vælge den, der hedder Object Inspector. Så får I simpelthen den her toolpalette frem. Og det betyder, at for det første, så har I en overblik over alle de elementer, der findes. Det vil sige, hvad det er for nogle materialer, der er valgt. Og I kan se, hvad der findes i jeres model. Så det er en super fin ting. Og hvis I nu går ned, så kan I se, at den zone, som vi har modelleret her, den består simpelthen af et floor. Og I kan også select objekt herfra. Og I kan sige, hvad det nummer, det har, og så videre, så videre, så videre. Det samme kan I gå ned og gøre her, og sige, jeg vil gerne select objekt. Og på den måde har I mulighed for at for det første at tjekke, at jeres vægge og gulve har de rigtige relationer, og at de komponenter, der er indsat i dem, altså vinduer og så videre, også på samme måde hører til det rigtige sted. Så det er sådan en smart lille metode, man kan bruge. En anden metode, man kan bruge, hvis man nu skal lave om på sine materialer i modellen, eller skal lave nogle andre ting om, og vil udvælge nogle bestemte komponenter, det er simpelthen at sige Select by Element Type. I kan også vælge by Orientation. Og så sige for eksempel Walls, så vil den vælge alle væggene. Ikke taget af gulv, men alle væggene. Vi siger Select All by Element Type, for eksempel Windows, så vil den selecte jeres vinduer. Og hvis I lægger mærke til det, så viser den også jer, for eksempel Windows, det samlede areal af vinduer på den her bygning. Så alt andet, så lige, så er det et ret smart lille trick, man kan bruge her. Det var det.